står her ved Randers Regnskovs allerstørste dyr, og det er søkoen. Søkoen den får salat at spise her i regnskoven, men i naturen der lever den af vandplanter. Men hvem er søkoens nærmeste landlevende slægtning? Er det elefanten, er det koen eller er det hesten? Jeg står her med en af vores kongepytoner, og kongepytonen har fået sit navn, fordi i gamle dage i Afrika, der gik kongerne rundt med de her slanger som smykker. Så det handler ikke om, at slangen bliver monsterstor, det handler bare om, at den har været et royalt smykke. Men kongepytonen, den har en helt særlig sans, og spørgsmålet er, hvad er den sans? Er det, at slangen er i stand til at høre højfrekvente lyde på samme måde som flagermus? Eller er det, at slangen her, den kan se infrarød varmestråling? Eller er det, at den har smagsløg på de underste skæl, så den kan smage, hvad det er, den kvæler? Der findes regnskov hele vejen rundt om ækvator, og klimaet i en regnskov er kendetegnet ved, at temperaturen er konstant året rundt. Der er mellem 24 og 26 grader. Men hvor meget regner det egentlig i en regnskov? Regner det, som her i Danmark, 70 cm om året? Regner det 1,20 meter om året? Eller regner det mere end 2 meter om året? Jeg sidder nu ved bladskærmyrene over i Sydamerika, og bladskærmyrene de bruger hele dagen på at gå og klippe blade i stykker, og så bærer de her blade ned i deres myrebo. Og spørgsmålet er så, hvad laver myrerne egentlig med de her blade? Er det 1, de fodrer de her blade til en svamp, og så spiser de selv svampen? Eller 2, de spiser de friske blade nede i myrboet? Eller 3, de lægger bladene til fermentering, og så venter de til de her blade sådan er halvomsatte, og så spiser de dem. Vi er nu gået ind i Asienkuplen, hvor vores flyvende hunde bor. Og de flyvende hunde, de har et vingefang på 70 cm. Så det er nogle rigtig store flagermus. De sidder det meste af tiden oppe i træerne, og deroppe der kan der blive virkelig varmt. Så spørgsmålet her er, hvad gør de flyvende hunde, når de begynder at svede? Gør de 1, ligesom en hund, sætter sig med tungen ud af munden og ventilerer på den måde? Eller 2, tisser de ned af sig selv, og så sidder de og lufter med vingerne og bruger dem som en vifte? Eller 3, flyver de ind i en kølig klippegrotte, og så sidder derinde, indtil der igen er en behagelig temperatur?